Hej, jeg hedder Lene Greve. Jeg har gået på Akupunkturakademiet fra 2007 til 2009. Og før at jeg kom ind der, der var jeg healer, og jeg var sygehjælper, og jeg var lægesekretær. Og jeg fandt ud af, at jeg gerne ville bruge akupunktur, fordi det var noget af det, jeg kunne se ud fra et vestligt perspektiv, at det både virkede, og samtidig kunne jeg blande lidt med min alternative viden. Det jeg vil sige omkring uddannelsen, det er, at det har været meget frustrerende, at jeg først halvår kom igennem, fordi jeg skulle lave op på al min anatomi, al min fysiologi, og få en helt anden viden og forståelse indover. Når det er sagt, vil jeg så lige udtrykke ekstra meget, det er kun det første halvår. Derefter, så bygger man oven på den viden, man har fået, og det bliver nemmere og nemmere, og det bliver mere og mere spændende. Og det, jeg har fundet ud af, det er, at jeg bliver færdig med at studere. Jeg er ikke færdig nu, bliver det aldrig. Der er så meget, og der er så mange lag, så mange dybder, så vi kan blive ved. Der, hvor jeg er i dag med min akupunktur, vi snakker 2011 nu, der er jeg i gang med at starte et forskningsprojekt op omkring smertefuld blære. Jeg er i gang med at behandle infertilitet med rigtig gode resultater. Jeg har mange smertepatienter, og jeg har mange astmabørn og astmavoksne også, men mest børn. Jeg synes, det er spændende at se, hvordan folk kommer op og opgivet af læger og det vestlige system, kommer kravende ind i klinikken og kan rejse op og gå derfra. Jeg synes, det er utrolig fulfilling af det engelske ord. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er et dansk ord for det. Men det er fantastisk den måde, at man kan se folk, der kommer ind og i samarbejde med den vestlige medicin og blive gravide med min akupunktur. Det er simpelthen så skønt at se den glæde, der er hos patienterne, når de går derfra og har fået det så meget bedre. Mit største ønske ville være, hvis man på den måde kunne få en eller anden integrerethed ind i det med det vestlige system og lægerne, sådan så at vi som akupunktører med den uddannelse, vi har, kunne komme ind og arbejde for en fast månedlig løn, så vi ikke skulle bekymre os om andet, end at få det bedst muligt ud af vores behandlinger, så vores patienter, kunder, hvad vi skal kalde dem, kan få det bedste liv. Fordi det er så skønt at se, hvordan de klarer sig, og hvad det kan bagefter.